de fik en god oplevelse, jeg fik selv lidt i kassen. Og så, jeg elsker jo at møde mennesker. Så efterhånden så blev det sådan, at folk, også i mit netværk, gerne vil hjælpe mig med at skaffe ting til det her loppemarked. Nu her igennem 6 år eller sådan noget. Og de ringer jo så og siger, når jeg kan komme ind enten med min bil, eller også skal jeg tage traileren med. Og folk også i området, de kommer for eksempel, når de har købt et nyt, at de har købt sommerhus, eller de har fået noget nyt eller et eller andet, så kommer de ind, og så spørger de, vil du have det her frem for, at det bliver smidt ud. For den kontakt, som jeg får med andre mennesker, og det jeg kan se som glæden ved, at de kan give noget, det er simpelthen lige, som jeg vil have det. Jamen jo, det må jeg jo sige, der er. Altså, fordi i en periode har det været så hårdt økonomisk for mig, at det her faktisk har været en del af min overlevelse. Så hvis jeg har fået 400 kroner ind på en weekend, jamen så har jeg jo kunne købe mad i en uge for det. Jamen det her er 2 fine badeværelseskabe fra et af mine vennepar, som har virkelig støttet mig i denne her proces. De ville ellers have været smidt ud. Ja. Men så ringede de til mig og spurgte, er det ikke noget, du kan bruge, Annette, og nogen kan få gavn af? Så jeg tog traileren, kombinerede en venindetur, og så fik jeg det her og nogle andre ting med. Ikke? Og det var så blandt andet også det, som jeg så solgte til den her kvinde, som pludselig, nej, kan jeg også få det med? Nej, koster de kun? Og 100 kroner stykket? Nej, det er jo fantastisk. Ikke? Så hun, både hende og jeg, havde en god dag. Og jeg har glade venner, som simpelthen bare blev fri for at tænke på, at det bare blev smidt ud. Ikke? Og så har du jo noget inde ved siden af. Ja, det har jeg. Skal vi lige se, hvad det er? Det gør vi. Straight to the mountains, the melting snow, following the call of this ancient feeling, cannot say now, see you in the river in an old-fashioned way. Jeg startede med, at jeg på et tidspunkt havde, nede på mit 10-kroners bord, der havde jeg haft 3 par voksengummistøvler i et par år eller sådan noget, og så tænkte jeg, for jeg ruder ud i det en gang imellem, så gider jeg ikke se det, hvis ikke der er ordentligt flot. Så tænkte jeg, skal jeg smide ud? Men så havde jeg få måneder før haft en kvinde på besøg. Vi var 3 kvinder, som lærte at lave servietdecoupage, hvor man altså tager servietter her og kommer på et eller andet. Ja. Det skal jeg simpelthen bare. Så du kan jo så se, at nu laver jeg gummistøvler. Folk, jeg har et lille skilt ude ved vejen. Genbrug, kom med jeres brugte gummistøvler. Så jeg laver både små gummistøvler, altså børnenumme, og store. Og det jeg for eksempel har, det er jo, at jamen, så får jeg jo gode idéer af mine gæster. Og der var blandt andet en, der foreslår, jamen ved du hvad, hvis du tager sådan en voksengummistøvle, kommer lige en plastikpose i, og så sætter toiletbørsten dernede i. Det er da en anderledes måde at præsentere en toiletbørste på. Og så det står jo ikke på mit toilet derinde. Og så har jeg jo blandt andet også til bogstøtte med sten i, og så kan man holde bøger. Og du har jo andre ting herinde, end kun gummistøvler. Jamen altså, blandt andet synes jeg jo, det er jo det, jeg vælger jo så de ting, jeg synes er spændende. Og jeg kan jo godt lide selv også noget med farver. Men det her, synes jeg jo, det var jo sådan et lille, kedeligt, mørkebrunt bord, som jeg jo så har malet. Og så fandt jeg en serviet, der lige passer til. Det er gammel søkorn over blandt andet møl. Og det synes jeg, der er sjovt. Så den her serviet er bare lige på, og så en hel masse gang lagt, og så har man et sjovt bord. Starting with the